Jeg synes, det var fedt. Jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt. Det var sjovt. Det var meget sjovt. Festen lukkede en halv time før. Folk, de var med, og folk var bare, de var bare 100% klar på at fest. Det var det, der fede ved. Rasmus Skødt, han var også mega sej. Og hvem kan? Rosborg kan. Ja, det var fedt. Det var super fedt, og vi vil bare gerne sige tak for jer endnu en gang. Got a love that keeps on fighting. It keeps on. So keep on.